Ja, det har jeg netop. Jeg sidder her nede i kabinen med Jesper. Jesper, du har jo været europamester i den her disciplin, og fortæl os lidt det tekniske i det. Fordi hvordan får man egentlig forklaret sin pacer der, at man godt vil køre stærkere, eller at man faktisk ikke kan køre stærkere? Jamen, man har to kald. Det ene, det hedder Ali, det betyder, at vi skal derhen af, og det andet, det hedder Ho, det betyder, at vi skal gå lidt langsommere. Jeg vil sige, de år, hvor Dupont og jeg, vi tronede lidt herude og blev europamester, der var Ho et ord, vi som regel ikke brugte. Nej, selvfølgelig ikke. Der skal bare være Ali hele tiden. Og René Dupont, det var jo din udmærkede pacer. Det betyder vel også noget, at man kender sin pacer? Ja, man bliver selvfølgelig nødt til at kende hinanden rigtig godt. Det er jo ikke alle, der gør det her, fordi der kommer nye pacer, og der er nye rytter i sådan en stævne her. Men det er en klar fordel at kende hinanden godt, og det er også derfor, at jeg er glad for at køre med Dan Schwarz her, som jeg også har trænet en del med det sidste år. Og så er der også distancen, man lige skal kende, så man ved lige præcis, at man skal overhale måske på sidste halve omgang, som vi så Kriegbaum gjorde her. Jamen selvfølgelig, når vi kører her til seksesløbet, så kører vi ikke så lang distance. Og det gælder også på at lade være at bruge alt for mange kræfter på det, så man skal prøve så vidt som muligt at passe på sig selv og komme til sidst, hvor at den lørdag aften, da René og jeg herude, vi blev europamester, der var det en finale over 40 km, og det var fuld gas hele vejen, og jeg kan godt love dig, at jeg kunne hverken sidde ned eller stå op de næste tre dage. Så det skal man lige tage højde for os midt i den i sådan en 6-dagesløb? Det bliver man nødt til, for det nytter ikke at gå op og fyre den fuldt komme af sådan en derny pace i alle kilometer, og så gå op og tage fire omgange i jagten bagefter. Men vi skal se dig lidt senere i derny pace. Ja, og selvfølgelig så giver jeg den gas, fordi at, jeg kan ikke lade være. Det er godt, og det tror jeg også, dine fans her i hallen, de gerne vil sætte pris på. Tak for det, Jesper.